Hvorfor? Skal I ikke bruge det? Nej, vi skal ikke bruge det. Nå. Jeg må bare ligge på gulvet. Uha, det skal ikke ligge på gulvet. Men vi kan godt lide det. Også til mig. Det er plastik. Magnus, lad være med at tage det i munden. Hvorfor må man ikke tage det i munden? Nej, fordi det er ulækkert. Okay. Jeg er mødt vildt langt. Du synes, at jeg smider den efter mor? Skal jeg også prøve med den? Nej, du skal ikke smide den efter mor. Magnus.